Sonja, matematikopgave 2. Jeg har tegnet, eller startet med at tegne en graf, for at have lavet en andengrads polynomium. Så har jeg tegnet en tangent, som går her. Det er en ret linje, hvor funktionen af den linje hedder ax plus b, og tangenten rammer kun grafen på et punkt, som jeg så har tegnet her. Og den rette linje, der går her, som også har funktionen ax plus b, er en ret linje, som rammer grafen 2 steder, eller har 2 punkter på grafen. Så skal vi lave et bevis for, hvorfor funktionen f af x er lig mod 3x i anden har differentialkvotienten f mærke af x0 er lig mod 6x0. Og det gør vi ved først at finde hældningen for vores sekant, og det gør vi ved at finde a i funktionen f af x er lig mod ax plus b, hvorefter vi så skal finde hældningen for vores tangent, som giver vores hældning på, altså for det punkt, vi skal finde. Og hældningen for tangenten kan man kun finde, altså hvis man har 2 punkter. Det er derfor, vi starter med at lave sekanten, hvor der er 2 punkter, for man kan finde hældningen i en funktion for en ret linje. Og når vi så har fundet hældningen for vores sekant, så vælger vi til sidst i regnestykke at rykke vores punkt, som er heroppe, uendeligt tæt på det punkt, der er hernede, som er punktet på grafen. Så lød vores opgave på, at vi skulle finde eller lave et bevis for, hvorfor et funktion fx er lig med 3x i anden er lig med f mærke af x0 er lig med 6x. Og der er lige startet med at skrive den formel op, vi skal bruge for at finde hældningen for sekanten, som vi skal starte med. Og den hedder f af x minus fx0 divideret med x minus x0. Så jeg starter med at sætte vores tal fra funktionen ind i den formel. Og der har jeg skrevet 3x i anden minus x0, 3x0 i anden divideret med x minus x0. Da vi har potenser heroppe, skal vi lave tredje kvadratsætning. Og nu laver jeg bare lige en lille hjælp til mig selv. Det gør jeg ved lige at skrive den udenfor først. Ved at skrive x i anden minus x0 i anden parentes slut over x minus x0. Og det bliver til, eller nu laver vi så, fordi tredje kvadratsætning hedder a i anden minus b i anden er lige mod a minus b, eller parentes a minus b, parentes slut, ny parentes a plus b. Og det er så det, jeg gør her ved fjernpotenserne. Så skriver jeg derfor 3 gange, da vi jo har tretallet foran x i anden, og det er kun x i anden, man laver det med, men så derfor sætter man tretallet ud foran. Parentes x minus x0 x plus, eller gange x plus x0 parentes slut, divideret med x minus x0. Her kan vi så se, at x minus x0 og x minus x0 går ud med hinanden. Det bliver til, at 3 gange x plus x0 så er hældning for sekanten. Og det er så nu, hvor vi skal lade x gå mod x0, det vil sige, at vi lader x blive det samme som x0. Og det gør vi ved at skrive, at 3x går mod 3x0. Og derfor, nu skal vi så finde tangentens hældning. Og det gør vi så ved at sige, at 3x0 plus 3x0 er lig med 6x0, da vi har plus heroppe tilbage. Derfor bliver det 6x0, som er vores hældning for vores tangent, som også kaldes for differentialkvotienten, og at
er det samme som f-mærke af x0. Så derfor har vi lavet et bevis for vores resultat, som vi har fået opgivet. Opgave 2, hvor vi skal bestemme differentialkvotienten f-mærke af x0 for grafen for f af x er lig med 5x minus 3x i anden plus 2, når x0 er 3. Og her er så vores funktion, som vi skal differentiere, og det gør vi ved at skrive f-mærke af x0, eller af x, det betyder, at vi differentierer den. I vores lærebog, der står der, at når x, eller når der står x, så er x 1, og når der står x i anden, så er det 2x. Og når der er en konstant plusset eller minuset til, så giver den 0. Derfor har vi skrevet, at f-mærke af x er lig med 5 gange 1 minus 3 gange 2x. Og så skriver vi, at f-mærke af x er lig med 5 minus 6, da 3 gange 2 er 6, x. Så når vi har fået at vide, at vores x0 er 3, så er vores x også 3. Og det gør vi ved at skrive f-mærke af x er lig med 5 minus 6 gange 3. Og så f-mærke af x er lig med 5 minus 18. Og f-mærke af x, f-mærke af x er lig med minus 13. Og det er så vores resultat.